ikke et synsignal udefra. Der synker du uret op til en given, lad os sige, Rådhusets ur, eller Skuldborgs idrætshalsur, eller hvor du nu synker det op til. Altså et gentagelsesmekanisk ur. Men i hvert fald et ur, som ikke nødvendigvis modtager et synsignal udefra. Det er to meget forskellige måder at have klokken på. Den ene er en dikterende klokke, der kommer udefra og dikterer, og den anden er en klokke, eller et klokkesignal, som du selv vælger, og som du sætter efter noget, og når du så er du faktisk autonom og uafhængig af tiden udenfor, så er det dit urværk, og hvor avanceret dit urværk er, og hvor præcis dit urværk er, der fortæller dig, hvad klokken er. Og hvis du så endda har 2 ure, så kan du sætte det ene ur efter, lad os sige, uret i. Så er du faktisk så autonomt på din egen tid. Du har din egen tid. Du har ikke en dikteret tid. Så langt så godt. 103.acid, du lytter til klokken her. Ring ind på 60 666 913, hvis du har noget at berette. Ring ind på 60 666 913.